Loisa, som I kunne se på videoen. Så i går der havde jeg min bil ude ved Lavlund Auto ude i Støvring, og jeg vil bare sige, shit, han har styr på det derude. Vi har døjet lidt med min boble. Havde et problem med karburatoren, hvor svømmeren den ikke virkede. Og det resulterede i, at jeg stillede så meget på karburatoren, inden jeg fandt ud af, at svømmeren var defekt, at jeg simpelthen ikke kunne få den indstillet ordentligt. Så jeg var ude ved ham, og den blev kørt ind på rullefelt og dyset ind, og altså helt lækkert, spiller bare. Vi fandt så ud af, at under processen i går, at der var en elfejl her, så det er det, der gør, at den nogle gange ikke vil starte. Og der er simpelthen et spændingstab fra batteriet og ud til tændingsanlægget, og så herover til motoren på næsten 2 volt. Så jeg er lige i gang med nu, og ja, hvad skal man sige, lave alle ledningerne om herinde. Jeg er ved at sætte nye kabelskrue på, krympeflex over det hele og få det til at spille herinde. Det ligner en slagmark hernede. Men jeg kunne simpelthen ikke sove i nat, så lige snart jeg havde afleveret ungeren i morges, så gik jeg herud og begyndte at prøve at finde ud af, om jeg kan få spændingen lidt op herude. Lavlund, han lavede lige en midlertidig ledning, der går ind igennem bilen, fordi det var sådan lidt, der er langt til Støvring, og enten så var det ind igennem Aalborg, eller også så var det ind igennem tunnelen. Så det ville være træls at holde dernede med motorstop. Så vi fik den kørt hjem, og da jeg kom hjem i går, der gik den altså ud igen. Så der er et eller andet, der laver et spændingsfald. Jeg tænker, det er til tændingen herovre bag, som driller, fordi den er helt nede på 11 volt nogle gange, og den skulle jo gerne over de 12. Så jeg hygger med det her ud, hører lidt musik, og ja, jeg vil bare lige give en opdatering. Vi ses.